Jeg skal forklare om stofbestemmelse, og vi har valgt at bestemme sådan en brintlampe, som man kan se her. Det er vores opstilling, og opstillingen den ser sådan her ud for oven. Det første vi gjorde, det var at måle, hvor langt der var fra gitteret over til lampen, hvilket det var 90 cm. Og så havde vi den her lineal herude, så vi kan holde øje med, hvor langt der var fra 0. orden ud til 1. orden. Og vi fulgte bare øvelsesvejledningen, som der står herude. Og så brugte jeg noget databehandling. Så starter jeg med at finde et gennemsnit. Jeg tror lige, jeg klipper lidt i det. Jeg fandt et gennemsnit for de 3 forskellige farver, jeg fandt fra 0 til 1. orden, og det var så 24,5 cm, 27 cm og 38 cm. Og længden, jeg har så skrevet ned, længden fra gitteret til lampen, det er 90 cm. Og derefter der skal vi så bruge Pythagoras sætning for at finde ud af, hvad hypotenusen er. Det kan man se hernede. Jeg skal finde ud af, hvad den her linje er. Det gør jeg ved hjælp af Pythagoras, hvor jeg siger C, hvilket er hypotenusen, lige med 90 i anden plus 24 i anden. Det er så blå, gul og rød, og der finder jeg frem til, det er 93,27, 93,96 og 97,69 cm. De tal skal jeg så bruge hernede for at finde ud af, hvad vinklen er. Altså den her vinkel herude. Og det gør jeg ved hjælp af den her formel. Og det kan man så se her. Jeg sætter jeg dividerer hypotenusen med den ene katete og får dette resultat og sætter det så op i sætter det i sinus til minus og får så de 3 resultater. Og derefter finder jeg ud af, hvad gitterkonstanten er. Det er 1 divideret med 600. Vi brugte et gitter på 600. Så det er så 1 divideret med 600 ganget med 10 i 6. Og det giver så 1666,666667 nanometer. Det skal jeg bruge til at finde ud af, hvor mange nanometer, hvad bølgelængden er på de forskellige spektrallinjer. Det bruger jeg den her formel til. Og så regner jeg så ud, at blå det giver 444,28 nanometer. Det er bølgelængden på blå spektrallinje. Og gul det er 478,93 nanometer. Det er den bølgelængde. Og rød bølgelængde det er 648,27 nanometer. Og vi har sådan en tabel hernede, som vi kan sammenligne med. Det har jeg fundet ud af, det er hydrogen. Det vidste jeg egentlig i forvejen, fordi det hedder en brintlampe, så det er ret klart. Men jeg fandt ud af, hvad afvigelsen var. Det var, det blå var afvigelsen 0,24 nanometer, gul var det 0,14 nanometer, og rød var det 0,12 nanometer.